Skal vi filme det? Det skal være med. Har I alle sammen hvad skal vand? Han er vand? Ja, han siger vand. Jeg har vand her. Nå, Så det er nej, det er jo det tager videre. Ja, det får den lige. Vi kan overfalde ham inde på, er det nemmest at få ham bundet derinde på armene? Du er i kantinen? Nej, derinde. Men de er sgu da ikke over i kantinen. Ja, så er jeg over i kantinen. Det er jo med. Nå, ja, Vi har ikke mere, de har vandet hen. Kan det ikke komme til, eller hvad? Der må lidt til barn. hvor er vi trækker en lille til den lykkefælde er nede i lastbilen hernede. Der er fandme da... Jamen, så bare hernede i rygerskole hernede. Hvad er det? Hvad? Der kan vi vinde om det der. Der er ikke noget. Ja, Forberedelse også. Der er så meget. Det er godt sammen her. Og hvad skal det være til det der? Det ved jeg ikke. Jeg tænker på, at det er rundt om benene. Det er afslutning. Men sådan, så er det ikke mere. De der kan godt nå rundt om benene nu her. Så kan du gå til hende.